Hej, jeg hedder Andrea. Jeg er 16 år og går på gymnasiet. Kan man ikke se på mig. Jeg har haft mine ugentlige besøg på hospitalet, siden jeg var 1 år. Men det har jeg. Jeg har en sjælden muskelsygdom, som hedder Pompe's disease. De situationer, hvor det går mig mest på, at jeg har Pompe's, det er de dage, hvor jeg bare virkelig gerne vil alt muligt. Og der er jeg jo som 16-årig en, jeg vil være sammen med venner, og jeg vil til fest, og jeg vil i byen og shoppe, og hvad man nu ellers gør som 16-årig. Og der vågner jeg bare nogle gange op, uden det overskud. Så har jeg ligesom hele dagen foran mig, hvor jeg kunne lave alt muligt spændende. Men min krop, den er bare ikke det sted, og der er smerter, og der er et energiunderskud, og så bliver jeg nødt til at blive hjemme. Så det der, det pisser mig mest af, at jeg har den sygdom, jeg har. De her dage, de hedder bonusdage, fordi at man bliver nødt til at se på alt det, jeg så får lavet som en bonus og som noget godt. Så det kunne fx være, at jeg fik set en serie, eller jeg fik grint af nogle beskeder med mine veninder, eller hvad man nu kan finde på at lave, når man ikke kan komme ud, og når man er sengeliggende. Ja, så er man nødt til at tvinge sig selv til kun at se det, man gør som noget godt og som en bonus, og ikke se alt det, man ikke gør som en minus. Især jeg på de sidste år, der har Pompe's nok ikke sat grænser for, hvad jeg kan, men mere sådan, hvor meget jeg kan. For eksempel så kan jeg godt tage på en helt almindelig skole, og jeg kan godt gå på trapper og gå ture og så videre, men det kræver bare noget mere energi. For eksempel har jeg min scooter, sådan så jeg kører til skole og ikke bruger energi på at tage offentlig transport eller cykle. Selvom jeg godt kan cykle. Det er ikke noget, jeg vil bruge min energi på, fordi så vil jeg have brugt den energi, som jeg hellere vil bruge på at være sammen med venner og alle sådan nogle ting. Når man har været syg hele sit liv, så lærer man jo efterhånden at prioritere sine kræfter. Men det er også svært, især når det handler om sine venner og sine gode kammerater. Så er det svært også at få sagt til dem, hvornår energien ikke rækker længere. Så det er helt sikkert noget, jeg stadigvæk øver mig på. Yeah. Ja, men det er jo dejligt, altså, når ens veninder kommer, så ja, det er jo ligesom et form for frirum. Altså, så kan man snakke om lidt mere almindelige teenage-ting. En lille boble, man kommer ind i, hvor tingene er lidt mere normale, eller hvad man siger, så det er dejligt.